Det her det er videovejledning til It's Learning med det nye interface, hvordan man kan bruge planlægningsfunktionen, hvordan man kan kopiere planer, og hvordan man kan genbruge materialer, f.eks. materialer man har fra et gammelt fag i It's Learning. Det er sådan, at hvis jeg går ind under mit fag her, og vælger planlægning, så har jeg i det her tilfælde nogle forskellige planer. Jeg har en plan, der hedder folder, og en plan, der hedder video. Den her plan her, den indeholder nogle beskrivelser og også nogle ressourcer, som ligger nede under ressourcer her. Og hvis jeg nu vil genbruge hele den her plan her i et andet fag, så har jeg altså mulighed for at vinge af herude. Så ligesom markerer man ligesom det hele, og så kan man kopiere hele det her folderforløb her. Sådan her, kopiere, og så kan jeg så vælge et andet fag. Sådan her. Og så kan jeg så vælge at medtage alle mine ressourcer og alle mine aktiviteter. Og så kan jeg sige kopiere. Så bliver det her materiale her, det her projekt, eller det her forløb her, der hedder folder, det bliver kopieret over til det her, der hedder lærerfag 2. Kan jeg trykke på det fag her. Og så får jeg altså automatisk over i det her fag her, tilføjet en plan her, som der hedder folder, og jeg får tilføjet ressourcer, der hedder en ny mappe her, der hedder folder, og inde i den, der ligger altså de her materialer her. Godt. Nu vil vi gerne genbruge nogle materialer, som vi har liggende i et gammelt fag. Så inde i det her lærerfag 2 her, der har jeg nogle materialer liggende inde under ressourcer. Under video her, der er to filer her, som jeg gerne vil genbruge i det her folderprojekt her. Så nu vinger jeg de her to her af, og så siger jeg kopier til. Så vælger jeg så det fag, det skal kopieres til, det kunne være det her. Og så skal det så ind og ligge i den her mappe, der hedder folder, og så siger jeg kopier. Så hvis jeg så går ind i mit fag her, mit nye fag her, og går ind under ressourcer, og går ind under folder, så er der jo så de her to nye filer, som er blevet tilknyttet her. Der er selvfølgelig dem, som jeg har oprettet før ind under planlægning, de er her også. Men lige nu er der så to nye filer, som jeg har kopieret fra et gammelt fag. Hvis jeg nu vil tilknytte dem til forløbet, så skal jeg ind under planlægning her. Så har jeg mit folderforløb her, og det er så ressourcer. Så skal jeg trykke på plusset her. Og her kan jeg så se de her to nye filer her. Kalenderen her og kommunikationsmodeller. Dem kan jeg så tilknytte som ressourcer nu til det her nye forløb her, som det hedder folder her. Så nu har jeg altså de her tre ressourcer og den her aktivitet her, som alle sammen ligger herude under ressourcer, under folderprojektet. Der ligger de ligesom samlet sammen, hvis man vil se det på den her måde her. Så det er altså, hvordan man kan kopiere en helt planlægningsforløb, og hvordan man kan kopiere gamle materialer, man har liggende i gamle fag, over i den her nye mappe her, og så genbruge materialerne.